mens der er lys. Så er jeg kommet ned ad stigen. Og sidder op. Og ja, det er ikke altid, man er klar over, at bukken ligger for ind. Det ved jeg, han gør her. Så jeg går lige måle afstand ind til ham, skudafstand. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32. Jeg vil sige det her omkring, at vi har skudt. Ja, det er spændende, når man kan finde et andet skudsted. Nogle gange lettere at gå baglæns. Der er vist lidt hår her. Nej. Der vil være en del hår fra ham. Burde tage til at finde. Men okay, det kan man lide længe efter. Nu vil jeg bare gå op til ham. De er for sig ligegyldige med at finde andet skudsted her, når bukken ligger fændt. Det var fedt at se. Hold kæft, mand. Så går det ud. Han løber afsted. På sin korte spurt her. Jeg løber sådan en bue rundt her. Ja, det er da i hvert fald en ulige seks ender. Det er sjovt, han ikke har fejret bedre. Han drømmer med at få fejret sidst, det er jo sjovt. Ja, okay. Det er jo ikke... Jeg tror sgu ikke, det er 9 år, det er han at komme derovre. Der er udgangshullet. Jeg har givet noget svejs. Jamen, den bliver nok ikke større her, altså kan man sige, det område her, tror jeg ikke. Så skal jeg kamera og tage nogle gode billeder, mens der er lidt lys. Myggen, de stikker. Hold kæft, de stikker, mand. Jeg bliver bare bombarderet. Jeg skal have nogle myggeolie lige her. Puh, godt er det med i hvert fald. Det tror jeg lige, jeg skal på. Så dør jeg.